On the weighted ring, the World Heavyweight Champion, weight in 65 pounds, The Killer. And here's the man who's got challenged, the WWE and Uncreated Champion, weight in 35 pounds, The Tyrant. Oh, moves. Ding, ding, ding. Oh. Okay. Nej, det er nu ham. Lad nu også ham. Han lever den kælling, hva'? Den lille splice. Den lille kælling. Den lille splice-fis. Han er jo så grim. Så grim. Skynd dig nu lige. Ja. Han er så slap, han ikke engang kan løfte en myre. Han kan ikke engang se noget. Han kan ikke engang se den her. Tæller du nu, eller hvad? Tæt. Eller Mads? Nej, heller. Inden jeg bliver slået ned, så jeg skal lade kameramand, så leger det en, der kommer ind og angriber. Jeg gør det rigtigt. Mads, du slår ned. Tag kameraet, rest op og tag kameraet, mens jeg ikke filmer dig. Tag kameraet, kom op og tag kameraet. Fordi så leger en, der kommer ind og smadrer Daniel bare for sjov. Ikke så. Jeg står op til Daniel lige nu. Der sker noget! Slå mig ned. Kom og slå mig ned. Okay, jeg slår ned. Jeg vidste, vi smager på. Nej, stop. Vi får optage ham lidt. Jeg tager ud nu, Christian. Det er ikke meget. Du kan ikke tage mig ud. Ja. Det går bare sådan. Du kommer ud. 1, 2. Det kan jeg ikke. Du bliver syg. Rigtig. One. Tæl ham nu ud. 1, 2, 3. Here's your winner and the new World Heavyweight Champion and still the WWE and Uncreated Champion, The Tyrant. Here. Here. Stå og blær dig på billederne. Flyt dig. Flyt dig. Tag kameraet, jeg skal tage. Daniel, er du klar til det hurtigt? Jeg skal smadre, du smadrer mig bagefter. Tag den. Læg den. Daniel, bare fordi du kom en gang til skade. Kom nu. Det er rammer dig ikke engang. Det er bare sådan en lille en her. Hiv det bare op.
det ikke væk.